Peter, det her, du har mange nyheder fra kampe, men det her, synes jeg, det er en af de rigtig store. Jamen altså, vi har fået lavet et akryltelt, Per. Et rigtigt akryltelt. Der går ånden, ja. Og det er jo ideen, vi har lavet akryl, det er selvfølgelig åndheden i det. Og det er jo for selvfølgelig at trække sæsonen lidt længere måske, eller få et bedre indeklima i telt. Og ikke for at glemme vores normale kampe af akryl. Eller polyestertelt i vores pro-telte, som er et fantastisk telt, fordi det har jo den egenskab, at det er nemt at gøre ren og alle mulige ting, men den har ulempen, at det er tæt, og det er 100% tæt, hvor det her, det er ikke, det er tæt, som det nu skal være mod vand, men luftmæssigt, så er det jo fantastisk inderklima, man får i. Så har vi lavet lidt i den klassiske universal look med udhæng på. Der har vi godt nok lige sat det på alustænger i, fordi det vi vil også gerne have, at det er stabilt, som det nu skal være. Og så har vi på at syge, eller lave mulighed for at sætte en eks på. Vi får sagt rigtigt. Og vi har lavet annex med vinduer i tag og vinduer i sideren, så det er ikke en annex mere, nu er det en uderstue, der monterer. Det synes vi jo selv er lidt intelligent at lave. Vi har også en standard annex, der lukker helt af, men her kan du faktisk lige forlænge dit tilstørrelse. Det kunne være børnebørn, der kommer på besøg, eller du vil sidde derude selv og læse en god bog, eller hvad nu har. Og så har du mulighed for at hænge indertelt op i den, hvis du vælger den model der. Vælger du den klassiske annex, hvor der er normalt sider på, så vil det være som det altid, du kender det. Og til det her, det får vi to størrelser, en 3 meter og en 3,80. Begge to 2,40 i dybden. Alle fronter og sider er aftagelige. Laver i samme luftsystem, pumper et sted, teltet står på 2 minutter. Hvornår kan man forvente at se det hos forhandler? Jamen, vi håber på, at de første lander lige omkring vores åbent hus. Jeg har ikke lov det endnu, men lige der omkring skulle de gerne lande. Og åbent hus, oktober? Oktober åbent hus i Danmark, ja, som dag. Så det krydser fingre for din år, kom hjem. Men det er lige der på trapperne, så det er lige op over, de begynder at kan leveres.